Godt. Nå, Jonathan, hvad er det, vi skal i dag? I dag skal vi lave et mangotræ ud af en mango. Godt. Og så er det jo sådan, at vi har noget i den her pose. Det vil vi gerne vise for jer. Gider du pakke det ud? Jo, selvfølgelig. Hvad er det? Jeg ligesom kun, det er en mangokerne, som man har groet, og den er ikke særlig nem at få op. Den er fin, ikke? Mm-hmm. Og hvad har vi gjort for at komme hertil? Det kan vi jo vise nu med den. Ja, det kunne vi jo sagtens. Godt. Så starter vi jo selvfølgelig med at skære stenen ud, som ligger inde i mangoen. Og mango, det er jo din yndlingsfrugt, ikke? Jo. Ja. Derfor tænkte jeg også, det kunne være lidt sjovt. Godt, se, nu er vi ved at nærme os selve stenen herinde. Det er faktisk ikke så nemt. Men nu prøver vi. Sådan her. Det kan godt være lidt svært at få det af. Og det sidder meget fast. Sådan. Og hvad gør vi så? Så tager man kniven og stikker den forsigtigt ind i det her hul, hvis man kan lige få det lille hul her. Sådan, hvis man lige kan få det der mango væk. Ja, mangokødet, ikke? Det sidder godt fast. Ja. Så vi skal lige finde et sted. Og det tror jeg er... Jeg tror, jeg har fundet det nu. Og det gør vi selvfølgelig lige så forsigtigt. Og når I gør det, så skal I passe på med at ramme den kerne derinde. Fordi Ja, lige præcis. Og når vi så har fået kernen op, så er det, at den her ligger inde i. Og hvad er det, vi gør ved den? Vi tager faktisk først et papir. Køkkenrulle, ikke også? Ja, det er et stykke køkkenrulle. Ja. Og så har vi sådan en spray-agtig ting. Så er det faktisk sådan, at man lægger et stykke køkkenrulle, som man har lavet vådt. Og lægger den her. Så pakker man den ind. Sådan her. Og så putter man lidt mere vand på. Så er den våd. Så er det faktisk meningen, at man putter den ind i en plastikpose, binder en knude på, og lægger den et varmt sted. I hvor lang tid var den nu? I en uge, cirka 1 til 2 uger, så skal I have skiftet papir. Det som så skete sidst med den her, det var jo, at efter en uge var det her papir ikke særlig pænt. Vi troede faktisk, den var rådne, men det var den ikke. Så efter en uge, så tager man lige og åbner, og skifter papiret ud, og giver den en uge mere. Og så er det, at det begynder at spire. Så den her, den er faktisk klar til at blive plantet. Så vi vil selvfølgelig lave en ny video, når det er vores mangotræ. Det er begyndt at vokse helt rigtigt. Så et varmt sted, vi lagde den op på radiatoren, vi lagde en kasket ind under, og så lagde vi den ned i, op på radiatoren. Og så begynder den lige så stille at spire. Tak fordi I kiggede med.